Tour de France er lige overstået, men det er ikke slut med vilde etapeløb. En ung mand fra Aalborg er netop kørt afsted på en tur rundt i Jylland, og transportmidlet er pænt sagt noget alternativt. Mange dekedarer er der ikke over køretøjet. Det fylder heller ikke alverden. Men det kræver lidt øvelse at komme i sadlen, for køretøjet består kun af ét stort hjul. På det ene hjul vil Johan Ejstrud de kommende uger cykle ud på en lille tur rundt i Jylland. 1000 kilometer. Jeg ved ikke, om det er en lille cykeltur. Jeg synes, det er lidt langt. Er du sikker på, at du kan gennemføre? Nej, men det regner jeg stærkt med. Når jeg sætter mig noget for, så plejer jeg at gennemføre det. Og det skal gå meget, meget galt, før jeg quitter. Den 22-årige universitetsstuderende tager dog ikke kun turen som en personlig udfordring. Hans tur rundt i Jylland har også et højere formål. Jeg var med som frivillig på Grøn Koncert i 2012, og der stiftede jeg lidt bekendtskab med, hvad for noget arbejde de laver. Og jeg mødte en masse, der har muskelsvind. Så jeg vil gerne hjælpe dem med at komme lidt mere ud og samle nogle penge ind forhåbentlig. Cykelturen er inddelt i etaper, og første stræk torsdag gik til Sæby, hvor Johan skulle overnatte hos noget familie. Og sådan er flere af de følgende etaper også tilrettelagt. Venner og familie, og så folk, jeg har fundet gennem couchsurfing. Han har trænet en del før turen og er garderet med solcreme og tekniske hjælpemidler. I virkeligheden er der kun én ting, som kan gøre ham lidt bekymret. Heldagsregn. Det vil være træls. Især hvis det er en af de rigtig lange etaper, men indtil videre ser det meget godt ud. Uanset om han når i mål eller ej, så er han sikker på at få en masse opmærksomhed. Så kører vi. Johan Ejstruds tur kan følges på adressen 36tommer.dk, hvor der også er mulighed for at hjælpe med et sponsorat.